Hej og velkommen til. Vent lige til. Nej, bare til en helt uge. Ja. Nå, vi starter vel bare med mig. Ja. Så nu skal I se, hvad ligger her. Og jeg har en sort Jensbog. Ja, den er ikke så spændende. Nej. I det lille rum her, der har jeg en pung med 50 øre i. En lommerender. En elastik. Og okay. Ja, det var ikke så spændende. Nå. Så har jeg mit journal her. Så den har jeg med. Dansk mappe. Det er så der skriver. Citat. Så matematik. Det er meget. Ja. Og så har jeg Nå jo, det er sådan noget sundhedsfaglige ting. Om drenge. Ja. Men det kommer på ting. Så hvis du gider til, eller hvis du vil læse om det, så skal du ikke, eller hvis du vil læse om det, så skal du, men hvis du ikke, så skal du ikke. Du ved ikke, hvad du skal sige. Nej. Nå. Geografi, mappe, med prøve i, hvor jeg fik 0 fejl. Jeg fik 20 fejl, tror jeg. Og jeg fik totalt ikke noget svært. Jeg fik 2 fejl. Jeg fik 20 fejl. Og en pige, eller ja, især for piger på biblioteket. Ja. En drikkedunk, og hvad hedder det, den sunde drikkedunk i grønne. En sunde drikkedunk, okay. Egentlig ikke så spændende, når man tænker på det. Ja. Ej, jeg far. Hallo! Så. En madpakke fra Schulster. Det er også spændende, det viser. Og så noget papir på stedet. Salt. Det skal være færdigt. Hvor Laura ikke kan finde sine blomsterklæder. Ja. En musikting, vi skal på vores skole. Og det er det program. Tykkummepakke. Du må ikke få et, Laura. Og det er Pastimorol. Og med lakridsmæk. Eller noget liquid. Real liquid er det. Nå. Et pandebånd. En til faktigummi. Pastimorol. Med spearmint. Jeg ved. Der er noget for en lille. Et viskeleder. Må jeg smage det? Værsgo. Er det mere? Nej. Det var vist det. Hej. Og det var helt enig, så kommer der var penge. Så har jeg min taske her. Det er sådan en isbæk. ja, isbæk. Nu tager først det lille rød. Der har jeg 2 planter. Fordi nu skal jeg nemt kende. Og så har jeg Hallo. ja. Hallo. Så har jeg en ting For klubben. der viser, at Klub Mix har brugt 200 kroner i Klub Mix. Og så har jeg Klub Mix, det er helvede. Nej, Lige meget. så har jeg en elastik, Som er i et hårspænd, der er en blok. Nordsjælland. Så har jeg en Danmark. pung med Hunde på. uden der er penge i. Der er ikke penge i. Så har jeg spænden. Og snitterspænden. Er det pænt?
Og så har jeg en til de her, hvor jeg får 100 kroner. Det her penge. Er det ikke det? Når det virker som musik. Og så har jeg en lille kode og det der. Som faktisk var væk i går. Tror jeg ikke, du skal vise mig. Det kan jeg godt. Hvad laver du? Der er alligevel ikke nogen, der kan bruge den jo. Så har jeg min. Det kan jeg lige da godt. Nå ja, jeg havde også min telefon. Hvor er min telefon henne? Så har min alder på det. Jeg har 3 Adidas, tror jeg. Ja, men min den er unik. Okay, så har jeg en. Så har jeg min lækre telefon her, en iPhone 4. Og iPhone. iPhone 4. Så har jeg sådan en her på sundhedsbasen, den som jeg vil bare se, hvad der står. Okay. Jeg vil se, hvor højt du var. Ja. Og på mig. Ja. Og Det var et højt hus. så har jeg stillet nogle flere ting i den her. Og her. Det er noget for en. Så har jeg den her for biologi. Det er kedeligt. Morning. Der har jeg en diktat. Det er samme som min. Sådan noget især for piger, som Felina skal tage noget. Især for piger. Altså, Det var fint, jeg skal lave sådan en her diktat. Så har jeg en for drenge. der stod alt muligt om Matematikmatte. Nej, skal se. En til matematikmatte. Ja, En til diktat. En til matematikmatte. En geografi. En geografi-mappe. Et regnepapir. Jordens sand. Et brev til Emilie og Kira fra Maja-Louise. Prøv at høre, hvad der står her. En spist madpakke. Laura, prøv at høre her. Især for drenge. Ja, Laura, prøv at høre her. Din krop og hud bliver pænere, end hvis du bare sætter dig på din flade røv efter skole. Okay, så skal jeg se, hvordan man tager en kakkekonge på. Laura, det viser mig bare ikke. Det gør jeg da. Se. Jeg har taget. Og så siger vi farvel. Hej hej.